Velkommen til Klares, Mine og Milles nye teaterforestilling. Sofus og The Kæld Ketchup. På, kald på dem. Jack, Sofus. Kom her. Jeg hænger heroppe. Og hej. Og du er langt oppe. Ja, jeg kommer ned om lidt. Jeg ligger klar til at flyve. Goddag. Hej. Og hvad lever I altså? Jeg kan ikke tåle andet end til vandet. Det var ærligt. Kys mig. Jeg vil sove. Jeg har også træt. Jeg er også træt. Og så må I to sidde på hver jeres skød. Okay. Sådan. Jeg vil se fjernsyn. Vi har ikke noget fjernsyn herude, Poul. Ja. Men ved du hvad? Så kom han og sagde. Rappe, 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 rappe. Hej, Anders Hall. Hvad vil du lave her? Jeg går ud og rider i to for hest. Jeg trækker ham. Han fylder sgu meget af ham hest. God dag, sweetie sweet. God dag. Se en flot udsigt, Mille.
for det. Iii. Må jeg også kramme Mickey? Nej, han slår dig. Åh. Her er snemand. Kom fra. Åh mand, jeg smelter jo derude. Er det lige meget? Men han går jo i stykker. Åh, det er lige meget. Jeg tager ham op. Smid ham ind i istiden igen. Han laver salto af Kubo. Si. Han går langsomt. Han går langsomt. Jeg vil ind i mit skøn. Kuk-kuk. Se, der er et kort ovenpå. Vi står der, så skal vi. Der! Der er kryds! Ej, se, der er Mickeys ører. Du mener med Minis ører? Nå jo. Han går langsomt, og når han går, er der ingen skatkort på hans ryg. Jeg slår dig. Jeg er redde på skildpadden. Så er filmen slut. Nej.